AGF begynder at vise sig mere og mere. Tobias Sana med en fin beskidt aflevering. Bunjo gør det! Vanvittig jubel på AGF-bænken hos David Nielsen. God aflevering. Ikke? Rigtig, rigtig stærk aflevering. På et stadion, hvor det så mange gange har været ren tortur for så mange mennesker i Danmarks næststørste by. Det er bare en gammel by med en dårlig clearing. Det efterlader Amini med muligheden, og Bundo med det samme. Bundo trykker ind i banen og banker den ind i krogen! Mustafa Bundo gør den helt store forskel for AGF! Prøv at se her. Der. Det er hurtigt aftræk, ikke? Han når lige at bevæge bunden, og han har fingerspidserne på og kan jo ikke gøre andet. Men det der med, at han bare lige lægger den til rette for sig selv og sparker så hurtigt, det er der ikke ret mange andre, der gør. Der har han, som jeg siger, noget X-faktor, som er helt forrygende.